Der siger vi velkommen til dette program, og vi skal prøve at tage op et emne i det program her. Det skal jo sådan set handle om, hvordan vi kan have en god helse. Men vi skal komme ind på faktisk både til ånd, sjæl og legeme. Det er faktisk veldig vigtigt, at vi forstår, at mennesker består af ånd, sjæl og legeme. Vi kunne også sige det på den måde, at faktisk så er mennesker åndelige, altså i modsætning til dyrene, som ikke har ånd. Og man kan også sige, vi er også i modsæt til den levende Gud, som ikke har legeme, sådan i hvert fald fast, ligesom vi har. Så det er altså mennesker, vi skal tale om, og vi skal prøve at gå ind på netop, hvad Gud har givet os. Altså, da Gud skabte himmel og jord, og han skabte alt, hvad der er på jorden, og han skabte mennesker, så tænkte han faktisk på det hele, at vi skulle have det godt. Det står allerede helt i begyndelsen af Bibelen. Så står der faktisk, hvis nu vi vil tilbede ham, lovprise ham, så vil han velsigne vores brød og vores vand, og så vil han holde sygdom borte fra os. Og det er faktisk noget vældig levende, det er noget vældig virksomt, og det virker faktisk akkurat sådan, som det står. Jeg husker en gang, jeg var på besøg i et meget fattigt boligkvarter nede i Indien, og så talte jeg netop over det emne her, hvordan at ja, den der enkelhed, som det tales om i Bibelen, altså hvis vi vil tilbede Herren vor Gud, det er altså noget, det er noget virkelig, det er noget, der virker nogle ting, det er ikke bare sådan noget, fordi det nu er godt at synge lovsange og så videre. Det er virkelig en praktisk anvisning på, hvordan vi kan leve et godt liv her på jorden med god helse. Så hvis vi vil tilbede Herren vor Gud, så vil han selv velsigne vores brød og vores vand, altså det vil sige alt, hvad vi skal spise og hvad vi skal drikke, og så vil han i tillæg til det holde sygdom borte fra os. Og det virkede der faktisk, det var meget interessant at se, det var jo så et vældig fattigt kvarter, og det var så en gruppe mennesker, som samles der som en kirk. Det er knap så flotte bygninger som den danske folkekirke, men ellers så var der faktisk en gruppe mennesker, måske lige så stor. Men i hvert fald, der var en gruppe mennesker der i det her fattige kvarter. Og der så jeg ligesom have været der nogle dage, så oplevede jeg, at her trænges der faktisk lidt praktisk hjælp. Normalt faktisk, så når jeg sådan har rejst ud i de fattige lande, så har jeg egentlig ikke så vældig fokus på det at give til de fattige, fordi jeg har fundet ud af, at hvis jeg giver dem Guds ord, så vil alle de andre ting falde på plads af sig selv. Og det, som så skete her, efter jeg har holdt en undervisningslektion, jeg tror faktisk, jeg talte en hel time eller to, og undervise dem om, hvordan at de kunne leve et sundt liv. Og så drog jeg så derfra, og så begyndte jeg så at sende et lille beløb til dem hver måned. Og så tænkte jeg, da det så var gået et år, og så tænkte jeg, at nu kan de sikkert klare sig selv. Så jeg skrev til dem og sagde, at nu kunne jeg så ikke støtte dem mere. Og så fik jeg et meget fint brev tilbage, hvor de så siger, jamen det er da heller ikke nødvendigt, fordi vi kan jo endnu huske det, du forkyndte for os. Du fortalte os jo, hvis bare vi vil tilbede Herren vor Gud, så vil han velsigne vores brød og vores vand og holde sygdom borte fra os. Og jeg talte selvfølgelig så flere ting omkring det der med at slippe for at gå rundt med sygdomme. Men det, som de så siger, det er, jamen, siden det, så har det jo virket sådan. Gud har velsignet os, og både hvor det, vi skal spise og det, vi skal drikke. Og han har også holdt sygdom borte fra os. Og hvis nogen så er blevet syge, så har vi bedt en bøn for dem i Jesu navn. Og så har Gud virket ud fra det. Og også sådan, at det fandt naboerne her jo også ud af. Det vil sige, at hvis naboerne så blev syge, så kom de så også
og ville gerne blive bedt for, og så blev de også helbredt. Så det, som de så siger nu, jamen nu er der jo kommet så mange til vores menighedsgruppe her, og mange af naboerne er kommet og sluttet sig til os, på grund af, at de har oplevet hjælp. Og nu har vi endda så, nu er vi så mange, så vi endda kan lønne vores egen præst. Så nu behøver du absolut ikke at støtte os mere. Så selvom det var et tilsyneladende fattigt område, så har de fundet ind til at bruge Bibelen som grundlag for deres liv. Og så har det faktisk fungeret for dem. Og det er egentlig noget, jeg har set vældig meget, og specielt er selvfølgelig, når jeg nu har rejst i det, vi kalder fattige lande, i hvert fald på det tidspunkt, det er jo 25 år tilbage det her, på det tidspunkt, så var Indien faktisk stadigvæk et fattigt land. Det kan man vel egentlig ikke sige om dem mere. Nu er de jo en af, i hvert fald en af de lande på jorden, der er i stærkest udvikling, og snart så kan det måske blive en af verdens rigeste lande. Hvis den udvikling, som er nu, hvis den fortsætter. Så, men i hvert fald så jeg det også på andre pladser. Det var egentlig ikke et spørgsmål om jeg kunne støtte nogen med penge. Faktisk så har jeg indtryk af netop, at det egentlig sker, hvis man kommer ud til et fattigt område, så får man måske øje på deres nød, vi får øje på de syge mennesker, og vi får øje på deres fattigdom og sådan nogle ting. Og hvis vi så for eksempel begynder at støtte dem med penge, så kan det faktisk nemt gå sådan, at så tænker de slet ikke på andre ting, så tænker de bare på, hver gang de mangler penge, så skal de sende bud herover til Europa, og så løser de det problem. Det er næsten ligesom et sted i Afrika, så har nogle amerikanere, de har givet dem en kirkebygning. Og det betød jo så bare, at den lokale befolkning, de gjorde jo ingenting. Så når der så blev hul i taget på kirkebygningen, så sendte de bare bud til Amerika, at de måtte jo komme og reparere taget på deres kirke, for nu regnede det ned. Og det vil sige, at de kom faktisk ikke længere, fordi de tog aldrig selv initiativ til noget som helst. Men jeg husker så, at jeg gik ud til et andet stammefolk, som boede ganske afsides. Og det, der jo så skete der, det var egentlig, at der tilbød jeg ikke at støtte dem med noget. Jeg havde heller ikke noget at støtte dem med. Og det er kun ganske enkelte tilfælde, jeg har haft det faktisk. Fordi jeg har set, det vigtigste det er, at de får fat i instruktionsbogen for livet. Og det kalder jeg faktisk, at Bibelen den er. Det er instruktionsbogen for livet, og hvis vi følger den, så vil det faktisk gå os vældig, vældig godt. Og den anden sted der, hvor det var så ikke i en bydel, men det var ude på landet. Der var rismarker, og der var forskellige andre ting omkring dem. Men de havde det problem, at hver år i regntiden, så kunne de ikke rigtig klare sig faktisk. Der var nogen, der døde, der var nogen, der blev syge og døde på grund af, at de blev syge. Og der var sådan lidt en katastrofe faktisk hver eneste år i regntiden. Og en af de ting, jeg godt nok havde lagt mærke til der i distriktet, det var, at de dyrkede en del marihuana. Og nu er det faktisk ikke fordi, at marihuana-planten, den behøver egentlig ikke at være noget dårligt, fordi den indeholder jo vældig mange ting. Men de kan finde på at gøre det lige så dumt som folk her i Europa, at de kan finde på at spise, hvad man kalder overdosis af det, og så bliver de syge af det, og så kan de ikke tage vare på dem selv, eller deres børn, eller deres familie, og så går det så rigtig dårligt. Men i hvert fald det, der skete, da vi havde været på besøg der, det var så, at de var begyndt at leve efter det, som jeg har undervist dem om ud fra Bibelen af, og nu var der så ingen mere, der døde i regntiden. Det var ingen, der døde af sygdom på grund af det dårlige klima. Nu, når inderne taler om dårligt klima, så er det ikke helt i samme forhold som os, fordi at de er faktisk vant til at have et rigtig godt klima, men de er heller ikke forberedt på, og de planlægger ikke, at nu om så mange måneder, så kommer den regntid, så skulle vi jo så forberede på det, og det er de altså ikke så gode til. Men i hvert fald, det skete der, det var, at de kom ikke i nød mere.
Det var, de døde ikke mere, fordi det var dårligt klima i regntiden, og de blev ikke syge i regntiden. Og skulle det så endelig være, at nogen iblandt dem blev syge, så bad de til Gud i Jesu navn, og så blev de helbredt. Og det er faktisk noget af det, jeg skal prøve at komme ind på i dag. Der er et specielt kapitel i Bibelen, som det står i 1. Korintherbrev, det er 12. kapitel. Og der står der lidt om, at Gud har givet os nogle gaver til at virke med. Og det er så til for, ja, det står faktisk direkte, det er for at være til hjælp. Det er for at være til hjælp for hinanden, for at være til hjælp for menighederne. Det er selvfølgelig også fordi, at det kan være et tegn, det vil sige, at det kan hjælpe mennesker til at komme til tro på Jesus som frelser. Men det er i hvert fald, det er i hvert fald en hjælp. Og det var derfor, Jesus han sagde, at når han nu gik bort, jamen så skulle vi bare gå ud og gøre de samme ting som ham. Ja, vi skulle endda gøre endnu større ting, end han har gjort. Og det er faktisk det, jeg har prøvet at praktisere nu her de sidste 45 år. At hvis vi gør i det mindste samme ting, som Jesus han gjorde, eller vi helst fulgte det, som han sagde, vi skal gøre endnu større ting, ja, så fungerer det faktisk vældig, vældig godt. Og det er sådan set grundlaget for det. Her i dette kapitel, det 12. kapitel i 1. Korintherbrev, der står der om lidt forskellige måder, som det virker på. Der tales faktisk her om de manifesterende nådegaver. Det vil altså sige, det er det, som den hellige ånd kan virke igennem os. Og den hellige ånd kan virke overnaturlige ting, sådan at vi på overnaturlig vis kan være til hjælp også for andre mennesker. Og skal lige prøve, der står for eksempel, man regner sådan normalt med 9 nådegaver. Nu tror jeg nok, at man kunne godt sætte flere sammen, men i hvert fald akkurat her i det kapitel her, så står det akkurat om 9 forskellige måder, som den hellige ånd manifesterer sig på gennem troende mennesker. Og vi kan bare godt prøve at nævne lidt om, hvad det er, for det er faktisk disse overnaturlige gaver, vi har behov for, når at vi skal få gjort nogle ting. Det er jo sådan, at enten vi nu er en kristen eller ikke, jamen så er vi faktisk stadigvæk mennesker. Vi er sådan helt almindelige mennesker, det er jo ikke sådan, at jeg egentlig løber rundt med noget særligt. Der findes jo mennesker, der påstår, at de har varme hænder eller et eller andet i den retning. Og der er også nogen, der tror, at de kan helbrede syge og sådan. Men det vil jeg egentlig ikke sige, at det er det, som det er egentlig ikke det, som Bibelen taler om. Jo, den bruger det udtryk også, at vi skal helbrede de syge. Men årsagen til, at vi kan det, det er, når den hellige ånd kommer os til hjælp. Det vil sige Guds egen ånd. Det er jo egentlig det, der sker, når vi tager imod Jesus som frelser, så er det jo Guds ånd, der nu vidner sammen med vor ånd om, at vi er Guds barn, og så har vi altså fået den hellige ånd, og den hellige ånd kan altså virke både tegn under og mirakler, den kan virke almindelige, ja, den kan virke helbredelser, og den kan virke altså ting, som ligger ud over, hvad ellers et menneske kan gøre. Og det er sådan set det, vi skal prøve at få fat i. Så det her er ikke nogen konkurrence til hverken læger eller sygeplejersker eller noget som helst. Der er brug for alle hænder, kan man sige. Og det er jo positivt alt godt, der kan gøres. Men faktisk så gav instruktionsbogen, Bibelen, os faktisk en opskrift på, hvordan at vi kunne virke. Og der tales her om forskellige måder, som den hellige ånd virker på. Der står om, at der nogle gange, altså her er det. Det er ligesom, når den hellige ånd virker igennem et menneske, altså manifesterer sig igennem et menneske. Det er ikke sådan, at jeg kan gå rundt og sige, at jeg har det, eller jeg har det, for jeg har faktisk ingenting. Men hvis jeg har den hellige ånd, så har jeg alt det, som jeg faktisk har behov for at have.
Och det är sådan set det som är det avgörande. Det är det som också här talas de åndeliga gaver eller heligåndens gaver. Och det som vi kan pröva att ramsa upp här akkurat från det kapitel, eller vi kan måske bara ta en ting av gangen här. Det står faktiskt att vi kan få övernaturlig ord av visdom. Det vill säga att vi kan tala in i situationer. Både man kan faktiskt gott ta de första två ting här samman, alltså övernaturliga ord av visdom. Det står för övrigt sådan generellt om visdom. Det står att den som manglar visdom, han ska bara be om att få den från Gud. Han ger gavmild och utan bebrejdelser. Så vi behöver ingen gång att frykta för att vi ska få bebrejdelser, fordi vi har behov för det. Fordi Gud, han vet gott att vi kan ingenting selv, men han vet också att vi kan när han virker igenom oss. Det är sådan set det är drejer sig om. Så ord är visdom. Och ord är kunskap. Jag ska prova att ge ett exempel på det. Alltså ord är visdom. Det betyder egentligen att tala på övernaturlig vis in i fortiden. Och ord är kunskap. Det betyder faktiskt att tala på övernaturlig vis in i framtiden. Och jag kan ge ett exempel faktiskt också från Indien. En dag där jag stod på ett möte och det var en samling av pastorer där. Och så står jag så på plattformen och talar och plötsligt så ser jag liksom ut över församlingen utan att jag har någon naturlig viden om det. Så ser jag liksom, där sitter en person här i det lokale här. Han har varit vid läge och lägen har sagt till honom att han vill meget snart bli fullständigt blind. Det var alltså ord av visdom. Og så talte jeg så videre, altså jeg vidste jo ikke selv, hvad jeg talte om, jeg vidste jo ikke selv, hvorfor jeg sagde det eller noget som helst. Men så gik jeg så over til at tale, man kan sige, om fremtiden, fordi så sagde jeg på den måde, og hvis du vil komme op her på platformen foran her, så vil Jesus selv komme og helbrede dig. Og det her så troen kommer ind, han troede på det, jeg sagde. Det vil sige han ja, det var jo, jeg vidste ikke hvem det var. Det viste sig at det var en mand som sad på bagerste række i lokalet. Det var altså et lokale som kunne tage 1000 mennesker. Så jeg har jo ingen anelse om hvem det var og sådan. Men i hvert fald han rejser sig op og så kommer han op på platformen og så beder jeg så over ham, jeg lægger hænderne på ham og beder i Jesu navn og om hans helbredelse. Og ja, så går han faktisk bare igen. Jeg oplever ikke noget mere akkurat der og der. Jeg fortsætter så at møde med at tale om andre ting. Men så dagen efter, så kommer han så igen, og så siger han, at det var ham, som kom op der, da jeg sagde, at han var her for at vide. Han var vel meget snart blive helt blind. Og så så siger han, og da jeg så begyndte at bede, altså jeg begyndte at bede over ham, så skete det, at han så kunne ikke se mig mere. Han så ret ind i øjnene på Jesus, fortalte han. Og så siger Jesus til ham, altså han, ja vi kan jo kalde det en bortrykkelse, vi kan også bare sige, at han så et syn. Det skal jeg sådan set ikke gøre mig alt for klog på, men i hvert fald, han oplevede det således, at han så ind i øjnene på Jesus, og så siger Jesus til ham, jeg er kommet her for at helbrede dig. Og det var faktisk lidt usædvanligt, fordi normalt så beder jeg jo til Gud i Jesu navn om helbredelse. Og faktisk så tilbyder jeg at bede for mennesker, og hvis de så tager imod det, så bliver de så helbredt. Men faktisk så i det her tilfælde, så siger jeg, så vil Jesus komme og helbrede dig. Og det var akkurat det, der skete, fortalte han så. Så da jeg begyndte at bede, så kunne han ikke se mig, men han så ret ind i øjnene på Jesus. Og Jesus han siger, jeg er kommet her i dag for at helbrede dig. Og da han så kom dagen efter, ja, så var han helbredt. Han havde 100% syn på begge øjne, og var så totalt helbredt.
Och det är så den måde som det är en av de måder som den helige ånd virker, alltså åndens manifesterande gaver genom människor. Det vill säga att vi kan ju egentligen gott säga det är lite samarbete här mellan Gud och människor, för det är sån är det när den helige ånd virker, så är det sån att det är ju ett samarbete, för att jag får ju inte bara sån idéer. Men jag talar bara ut det som upplevs helt naturligt för mig i det ögonblick. Så jag talar det bara ut och så talar jag ut det jag får, och så visar det sig så att det är till en bestämd person, och som så här så för det så till helbredelse. Och faktiskt så är det så akkurat nu att jag upplever att det är någon här där ser och ser på TV akkurat nu, och det är någon som har faktiskt en allvarlig sjukdom. Ja, faktiskt så är det speciellt en jag upplever nu här som netop har ett problem med ögonen, och jag vet inte helt hur långt det är hen i processen. Men du vet att du har mycket dåliga ögon. Det kan vara på grund av sockersyke eller liknande ting att ditt syn nedbrytes. Och jag vill faktiskt säga det samma. Det är din dag idag, hvor du kan bli helbredd. Och jag vill gärna så be för dig. Det är inte säkert att du upplever det akkurat liksom den andra personen här upplever det. Men för att ge till känna att du vill ta emot, så kan du där var du sitter, så kan du ta den ena hand och så kan du lägga den upp på dina ögon. Och när du så gör det, så vill jag så be för dig. Så du som har det problem med ögonen, du är liksom i en process. Jag tror inte det är en, det kan gott ske att vara en blind också i ett annat ställe där sitter här, men det är inte speciellt det jag tänker på akkurat nu. Det jag tänker på akkurat nu, det är liksom en som har en svaghet i ögonen och som gott själv vet att det är allvarligt. Och nu vill jag så be en bön för dig. Så för att tillkännage över för Gud att du är klar till att ta emot, så lägg din hand över din ögon. Och så vill jag så be en bön för dig. Så far, jag bara kommer till dig nu i Jesu namn. Och jag tackar dig för att du är här idag och du vill virka vid den helige ånd. Så i Jesu Kristi av Nazarets namn, så talar jag till dessa ögon och jag befaller dem och få full syn. I Jesu Kristi namn. Amen. Och någon grep det här. Det var visst mer än en, men du grep om det här och det blir till lägedom för dig. Jag tror det var i hvert fall en som upplevde en total udfrielse från din sjukdom nu här, och det kan vara andra så det liksom upplever det i löpet av någon tid, i löpet av någon dag. Men det som det som jag tror det är väldigt viktigt här, det är att du nu vet att du har tagit emot Guds helbredande kraft som är förmedlad till dig vid den helige ånd. Och det vill så säga att så kan du börja nu att tacka Gud för att du är dina ögon är helbredd. Orsaken till att jag liksom tillåter mig att tala till ögonen, det är faktiskt för att Bibeln har givit en uppskrift på det. Att Jesus han sammanligner det i dag med, han säger det faktiskt sådan, hvis I har tro bara som ett sennepskorn, och det tar han liksom fram för att sennepskornet väl är det minsta korn och det blir den största strå ur det, så säger han, hvis du bara har tro som ett sennepskorn, så vill du tala till detta berg. Så vill du kunna tala till ett berg, och så vill det berg lyfta sig upp och kasta sig ut i havet. Och därmed förklarar Jesus faktiskt att vi har lov att tala till problemet. Det är klart jag hänvänder mig till Gud i Jesu namn, för jag vet det är i Jesu namn vi har autoriteten. Vi har ingenting i oss själv. Jag har ingen autoritet i mitt namn. Men vi kan tala det ut, och så
Och så virker det så på den måde. Alltså det är det samma som om jag talade till ett berg och så befallde jag berget och flyttade sig ut i havet för exempel. Och så vill det göra det, hvis jag har tro. Nu är det inte säkert att det lige måske är det nämmaste ting att ha tro för. Men vi kan i alla fall det kan selvfølgelig være, at det var ligesom en gang på et barnehjem. Der var det nemlig et bjerg i nærheden, det skygget for dem. Og så bag barnene om, at det bjerg måtte blive fjernet. Og de oplevede det altså ikke på overnaturlig vis, men de oplevede, at nogle få dage efter, så kom der nogle kæmpe store bulldozer. Og de skulle faktisk akkurat lige hente sand på det bjerg. Så efter de havde været der, så skyggede det bjerget ikke for dem mere. Men det, som jeg vil sige med det her, det er faktisk, at når jeg taler til øjnene, så er det på grund af, at Jesus har givet os den anvisning, at vi kan tale til de ting, som er en hindring for vores, ja, for eksempel for vores fulde syn, eller for andre svagheder, som vi kan have i vores liv. Så når vi taler til problemet, så vil problemet så fjerne sig. Og det er veldig vigtigt at vide det. Det gælder for øvrigt også for dig selv. Fordi hvis du nu er en troende, og det vil jeg anbefale dig, det kan være, at du ikke var en troende, men at du bare kunne tænke dig at blive helbredt, når jeg nu talte her. Jamen, hvis du har taget imod det her i tro, jamen, så er du faktisk allerede en troende. Og så kan du godt sige til Jesus, Jesus, jeg vil give dig mit liv. Jeg beder dig at komme ind i mit liv ved den hellige ånd. Jeg beder dig at rense bort det dårlige, der er i mig. Og jeg beder dig om, at du fylder mig op med den hellige ånd. Og så vil jeg så sige til dig, så når du er kommet dertil og har givet dit liv til Gud, ja, så kan du faktisk gå ud og gøre det samme over for andre mennesker, over for dine naboer, over for dine venner, over for dine bekendte, eller hvor du nu træffer på folk. Jeg hørte om en forleden dag her, han har truffet en, de stod ud af bybussen på samme tid, og den ene, hun har bundet op sin arm, fordi den var knækket eller knust, og hun har sådan vældig sådan helt sådan, ja, næsten helt stativ, næsten gik hun med. Men i hvert fald så spurgte han ham, om han måtte bede for hende, og det måtte han selvfølgelig gerne. Og han bad så for hende. Og jeg tror, det var samme dag faktisk, om eftermiddagen, så kommer hun til den plads, hvor han var. Og så kommer hun med det her stativ i hånden. Og så siger hun, jamen nu fejler jeg ikke noget mere. Jeg blev totalt helbredt, da du bad for mig. Så det behøver ikke at være i en kirke, det behøver ikke at være i en speciel anledning. Men hvor du møder folk i busstoppestedet, eller hvor det nu kan være, der kan vi bede for mennesker. Og vi kan ikke nå mere i det her program, men vi siger bare nu tak for nu og på gensyn.